Grenaa Strand Camping. En campingplads for hele familien. En campingplads, der er eventyrligt anderledes. Campingpladsen ligger tæt på feriebyen Grenaa og direkte ud til den skønneste børnevenlige badestrand. Her holder livredder et skarpt øje i hele sommerperioden, imens man nyder en is måske. Rundt om pladsen er der hede- og klitplantager, hvor man både kan tage på cykel- og vandreture. På campingpladsen er der en lækker stor pool med opvarmet vand. Selvfølgelig en vandrutsjebane for både små og store, og en børnepool til de mindste. Her er der ikke mindre end 7 legepladser til børn. Alle farverige og med masser af udfoldelsesmuligheder, afpasset til henholdsvis små og større børn. Mest populært er nok piratforhindringsbanen, kæmpe hoppepuden og de 6 trampoliner. Hvis det nu regner en dag, eller man bare vil slappe af og hygge sig, så er det rart at kunne sætte sig indenfor i aktivitetsrummet. Hele sommeren er der masser af aktiviteter, og et kæmpe hit, ja, det er når brandvæsenet kommer og laver sjov med børnene. De inviteres op i en rigtig ægte brandbil, kører med på en tur rundt på pladsen og stopper ved et stort grønt område. Og gæt så engang, hvad der sker her. Vandkamp måske? Grenaa Strand Camping. Her kommer ingen til at kede sig. Det er en rigtig eventyrferie.